Skal man ikke stå bagved? Så, kom så da! Så, se, den kan danse. Se, at der er dans, det der. Hov, så står hun her og kigger på mig. Jo, men det er fordi, de står og kalder på. De har jo nogle kalde derinde, de skal også med ud. Så kan mor jo ikke gå uden sin. Og så prøv at tænke på, det har været inden for hele vinteren. Nu kommer vi ud, og så er det bare luft, og der er lidt græs. Der er ikke tyre, der er ikke kommet først. Ja. Så nu går han tilbage og kalder på de andre. Kan se, nu løber han op igen. Kom så bare. Ja. Ja, okay. Hvad er det for nu? Jamen, jeg tror, de venter på deres kalve. Det tror jeg. Kalven har det aldrig nogensinde været derude og se verden. Det er fordi, de blev født i forgårs. Kun 3 dage gammel. Nu kommer en her. Ja, det er helt vildt. De har jo aldrig nogensinde set græs. Eller himmel. Eller træerne. Var det heldigt, de var i går, Bertha og Jørgen? Var det i går set? Nej. Det var sidste gang. Ja. Så, nu kom. Så Sebastian. Nej, hvor er du blevet beskidt. Hej, ven. Hej. Yes. Åh, det er godt. Se. Hold op. Nu kommer de. Prøv at se, de bliver ved heroppe. Hej. Ja, det er sjovt. Vi hygger sig så vist. Jeg tror ikke, at jeg kommer helt hjem.